Som tre stykker går der i stedet. Ja. Ja, dejligt. Dejligt. Men vi mangler Rasmus, han mangler jo også, men han skal først lave en aftale. Rigtig god, ja. Rigtig god. Ja, til det. Ja, det er godt. Kom så, ikke stød på derovre. Og den sidste, kom nu. Kom nu frem for helvede, mand. Hvad for hånden derovre? Jeg ramte det over, det er fint nok. Ja, så tænker jeg. Tak for hjælpen. Den ligger inde, jo. Nej, jeg har ikke noget skrive. Tak for hjælpen. Ja, det er altid nede over, altså.